Pranks? Så siger jeg pas. Sådan gav det igen. Pranks siger mig intet som helst. Excuse me. You know where I can find a bathroom? Han løftede benet og slog en sprut. Nej, hvor frækt. There's a police officer right there. And it's a prank. And I'm gonna beat your ass. Det er jo en klassiker, altså brud er jo altid et godt udgangspunkt. Do you mind if I fart on you real quick? Huh? Like fart. What? Like fart on you, like. Tak skal du have. Jeg synes overhovedet ikke, det er morsomt. Are you serious? Jeg vil blive stjernetosset, det er helt sikkert. It was a prank. It was a prank. Ja, det ved jeg. Det er frit luft, jo. Der er jo ikke. Der er jo masser af luft. I don't give a fuck, man. Why you doing this to me? It was a prank, man. Men du kan godt se, hvis jeg gik hen til en på gaden, og sådan gjorde sådan, ikke? Og umotiveret, ikke? Så er de, det er jo de dumme. Man. There's a camera. En af de sjove ting, som vi gik og lavede, Der lå man bag en hæk, binde en snor i en bog, og så så hiver man i snoren væk. Jeg er bange for, at han... Nej, It's a prank. de er grænseafprøvende, det må jeg sige, og lægger krop til i den grad. Jeg synes i hvert fald ikke, det er Nej, ikke morsomt. Jeg synes ikke, det er... det er ikke humor.